Her er nøglen til undervisnings- og uddannelsesmodulerne til proaktiv coaching, organisationskultur, lederskab og personlig udvikling. De proaktive assessments. Assessments hjælper dig med at komme 360 grader rundt om din organisationskultur, dit lederskab og personlige udvikling. Du får overblik og kan prioritere, hvad du vil fortsætte med, stoppe med, gøre mindre af, gøre mere af, begynde på og hvad der kræver et nyt paradigme. Den proaktive coaching. Den proaktive coaching gør dig bevidst om søgesnak, at lytte, stille spørgsmål, afklare kontekst, søge information og mål, rammer og retning, opdage mønstre, finde lessons learned, udfordre antagelser, søge alternativer, tolke positioner, og ikke at bruge kontrolsnak og dit eget kort over verden. De proaktive organisatoriske og lederskabsudfordringer. Spørgsmål og svar, organisatorisk og lederskabsmæssigt, finder du i Games of Business. 1. Den indre kulturudfordring. 2. Den ydre kompetenceudfordring. 3. Netværks- og relationsudfordringen. 4. Markedets spil og regler. Din proaktive personlige udvikling. Din personlige udvikling handler i sidste ende om dit jeg og vaner. Spørgsmål og svar finder du i Games of Life. 1. Forretning, arbejde og kald. 2. Familie og relationer. 3. Tid, penge og frihed. 4. Helbred og sundhed. Livet er designet med 7 universelle principper. Du bliver bevidst om det afgørende i at tage højde for de 7 indbyrdes forbundne universelle principper. A. Bevidstheden. Dine bevidsthedskapaciteter. Din anvendelse af metakognition, disassociation, intuition, 6. sans og dit højere jeg for at få en øget bevidsthed. B. Energi og livsstil. Hæv dit energiniveau, dine vibrationer og tiltrækning gennem selvdisciplin og sunde vaner. C. Tanker og polaritet. Ved først at forstå, for derefter at blive forstået, kan du opløse polariteters dualitet i en sund balance. D. Maskuline og feminine mønstres indflydelse. Ved at genkende og mestre vores arketype og personlighedsmønstre, opnår vi udbytterige relationer, synergi og diversitet. E. Rytme og cyklus. Alting flyder, og intet står stille. Alting har sin tid og sæson. Den rette timing afkræver dig accept, vedholdenhed og tålmodighed. F. Årsag og virkning. Dit udbytte står i sidste ende mål med din indsats i alle livets forhold. Der er en årsag bag alt, som sker. Som du sår, høster du. G. Dine tanker former dit liv. Mentale datids-, nutids- og fremtidsbilleder afgør din attitude. Et mindset med vaner, repetitive sløjfer og et kreativt mindset styrer din perception og adfærd. Rekvirer bogen gratis. Skriv til ottojulnielsen12@gmail.com eller læs mere på www.proactivebeing.com.